Hej YouTube. Jeg har fået en udfordring fra MrAsen.dk om at spise en hel chili, og den er her. Den er godt nok lille, men de får ikke større, eller det gør de, men der var ikke en så stor en. Så nu vil jeg spise den her, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Mm-hmm. Ja. Det var så den challenge. Husk at I kan stille flere challenge til mig nede i kommentarerne. Og så ses vi i næste video. Hej.